Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Goddag, Der er en, der har travlt. Miau. Bing. Er du okay, Bing? Ja. Han er okay. Sæbebobler. Rundt om hjørnet i ro og mag leger Bing med Pando i dag. Åh! Åh! Se! Sæbebobler! Spræng den! Shuppi! Der er en sæbeboble! Spræng den! Shup! Chup. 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 Der er ikke flere. Sæbebobler. Chup. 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 Nu er de væk igen. Så, og en lille smule mere af det her. Flop! Vi har fundet sæbebobler! Yeah. Så du dem? Yep, jeg så dem. Hvad er det, du står og laver, Flop? Jeg laver sæbeboblevand. Hvad skal du bruge det til? Sæbebobler! Sæbebobler! Tjup! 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 Må jeg prøve nu, Flop? Selvfølgelig. Her. Du skal bruge en boblepind. Må jeg ikke nok bruge den orange? Det må du. Tak, Flop. Må jeg bruge den blå op der? Yep. Her. Mange tak. Nå, hvis man skal være en boblemester, så skal der boblevand til. Og så puster man. Men meget stille og roligt. Det vil jeg også prøve. Det vil jeg også. Flop, den virker altså ikke. Nej, det gør min heller ikke. Hvis I nu puster en lille smule mere forsigtigt, bare et lille pust, sådan her. Dyp den, dryp den af, og så meget forsigtigt. Wow. Jeg vil prøve. Det vil jeg også. Døb den. Døb den. Drøb den af. Drøb den af. Og pust forsigtigt. Bob, bob, bobler. Ja, sådan der, Pando. Du kan sagtens. Tjup. Prøv lige igen, Bing. Okay. Døb den. Døb den. Døb den. Drøb den af. Drøb den af. Drøb den af. Og pust forsigtigt. Og. Bob, bob, bobler. Tjup. Min bobblepind kan altså ikke lade bobler. No. Må jeg prøve din? Ja da, lad os bytte. Okay. Nu vil jeg lave en rigtig stor sæbebobleflop. Okay. Døb den. Døb den. Drøb den af. Drøb den af. Og pust forsigtigt. Min virker stadig ikke, Flop. Vi prøver det bare igen, Bing. Der er masser af bobler, som gerne vil pustes op i den her skål. Okay. Døb. Drøb. Aha. Og forsigtigt puster du al din luft lige ind i boblen. Du skal være forsigtig, Bing. Husk, du skal puste forsigtigt. Se! Jeg gjorde det! Det var flot, Bing-kanin. Tjup! Pando! Pando. Hvad? Det var min sæbeboble. Og det var mig, der skulle sprænge den. Nå. No.
Jamen, at sprænge boblen er en del af legen. Lad os gemme lidt luft, så vi kan blæse flere bobler, Bing. Okay. Og den her gang må du ikke springe den, Pando. Okay. Døb. Nu skal du se. Jeg kan godt selv. Wow! Se! Jeg laver mega mange bobler! Hvordan gjorde du det? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg drager bare rundt, og så kom alle boblerne. Du har lige opfundet din egen Bing-metode til at lave bobler. Bing-bobler. Bing-bobler! Vis mig det, vis okay. mig det! Gør sådan her. Først skal man dyppe den. Drøb den af. Og... Du er en boblemester! Jeg er en boblemester! Det er jeg også! Jeg er også en boblemester! Det er sjovt! Chup! Sæbebobler! Sæbebobler! Chup! Kom nu, Bing! Chup! Sæbebobler! Hej! Flop viste os, hvordan man laver sæbebobler. Og jeg kunne ikke finde ud af det. Men Flop sagde, at vi skulle meget forsigtigt. Og så lavede jeg en boble. Men så gjorde Pando sådan her. Tjup. Men han var ikke uartig. At springe en boble er en del af legen. Og så opfandt jeg en ny måde at lave bobler på. Og vi synes alle sammen, at det var sjovt. At blæse sæbebobler, det er en ting for Bing. Og jeg er en boblemester.